så. Det er hele på plads. Jeg kom til at køre hele vejen til Struer uden et fucking luftfilter, så måtte jeg tage til Hansen for at købe nyt. Jeg har lige brugt 200 kroner på et luftfilter, fordi jeg ikke gad at køre hjem. Det kan man ikke se. Så jeg skulle fandme også have noget ud af det. Så begyndte det at regne. Så satte jeg mig lige ned et stykke tid. Så forsvandt det igen. Så fordi det blæser så helvedes meget i dag, så forsvandt det faktisk rimelig hurtigt fra vejen igen. Så nu er det bare med at nyde det, mens at, at vejen er tør. Forhåbentlig så bliver det ved med at holde. Det er sådan okay vejr. Det blæser bare helvede til. Men fuck nu det. Så ja. Der er nogle pikhoveder, der mente, at jeg ikke kunne finde ud af at swerve. Det skal vi lige se, om der passer. Og ja. Så gad jeg godt at lære, hvad hedder det. Og hvad fanden hedder det? Så begge hænder er styret, når det er, jeg kører baghjul. Hvad fanden? En coaster uden hænder. Det er det, jeg prøver at sige. Jeg ved ikke lige, om jeg har mod på. Nu må vi se. Lige har kørt det her vand af min dæk. Mm-hmm.
kan endda have begge hænder af. Ej, det bliver sgu ikke i dag. Hold kæft,